Max-automaten giver dig de bedste spilleautomater på nettet. Alle nye spillere får op til 750. Okay, jeg går i gang. For eksempel nu går jeg ind i min garderobe. Nå, der er så ikke nogen. Okay, der er kun en herinde. Det er GoPro'en, der er WoW. Der får man også trøjen. Men så trykker I alt, man hedder alt kontrol, og så print screen. Print screen, den ligger omkring F12, men hvis I har en stationær, så trykker I, så ligger det lige over på det der over tastaturet med alle de små tal. Så går I ind i Paint. Så inde i Paint, og ja, jeg har den gamle version, så trykker jeg i Ctrl V, og så på det her billede meget gerne komme frem. Så heroppe, ved siden af stjernen og viskelæder og fyldeboksen, der har vi en firkant, der er stribet. Så trykker I på den, og så tager I op i hjørnet, der hvor jeres billede skal starte. Så holder I den inde og laver en boks omkring jeres model. Sådan der. Så har vi en boks omkring vores model. Nogen der ikke er med. Jo, man kan vel godt bare skrive print screen, men jeg synes det er ja. Men i hvert fald nu er vi herinde. Så trykker I igen Ctrl C, når I har lavet boksen rundt om jeres model. Så kan I trykke filer, og så ny. Vil vi gemme? Nej, vi vil ikke gemme ændringerne. Så her får vi et helt nyt papir med det hele. Og det er vigtigt, at inden det, har I husket at trykke Ctrl V til den der firkant rundt om jeres model. Så når I har det nye papir, så uden at trykke på noget eller noget, så nede på jeres tastatur trykker I Ctrl V, og så på det der billede gerne komme ind. Nogen der ikke forstod det? Hvis der er nogen der ikke har forstået det, så skriv det lige. Så kan man selvfølgelig bare lave en til. Nu går jeg lige hurtigt ind. Nu vil jeg have det med knivskarp på i stedet for. Trykker jeg print screen igen. Så går jeg herind i Paint. Med firkanten, laver den rundt om min model. Så jeg går Ctrl C, går ind i den her, og så trykker Ctrl V. Så kan jeg rykke rundt på dem. Og nu har jeg så endnu et billede. Og på den måde, så kan jeg så blive ved, indtil jeg vil have så mange, som jeg har fået, ikke? Ellers så tror jeg bare, I skal prøve jer frem. Jeg håber, det hjælper jer, ellers må I lige skrive en god besked eller et eller andet. Skal jeg nu til at vise det igen til dig, Jasmin Salvatore? Nå, jeg viser det igen her, når den er 17. Nej, jeg kan ikke vise det mere. Jeg kan simpelthen ikke vise det mere. Det